Hey! I må ikke gå på græsset, vel? Det er ikke, fordi jeg er noget på græsset, vel, men altså, hvorfor går I på det, vel? Hvad er motivet bag med at gå på græsset, hva'? Og I er andenårselever. Det må være gode forbilleder for en søde dreng her, ikke? Hey, nu skal jeg få et gult kort, ikke? Hey, du skal ikke stå og spille smart, mand. Flere gule kort. Også dig, er det sammen. Tag nogle gule kort, ikke? Jeg kan godt finde et nyt sted til jer, ikke? Ved du hvad? Siger du ikke, at ekspedere med sådan et gult kort? Kom flere, ikke? Mange flere gule kort, ikke? Det er et gult kort af hele, ikke? Har I nogen været personligt? Hvad? Jeg har allerede givet gult kort af. I ved med mig. Jeg ved, hvad lærersdagen var. Jeg kan ikke lide at være politimand, mand. Jo, selvfølgelig kan det det, mand. Ved du hvad? I skal væk på det græs. Jeg har allerede fået 2 gule kort. Jamen, hør her. Jeg ejer en dag af sjæl. Ved du hvad? Jeg gør med at være ved, hvis I ikke opfører jer ordentligt. Jeg får jer til at skrive under personligt, at jeg ejer jer fra top til top. Jeg har ikke skrevet under på noget, Claus. Ved du hvad? Hvis du gør noget, som du ikke gør igen, så sender jeg din sjæl til en højere magt. Og jeg ejer dig nemlig.